Jeg hedder Heis Betis, og jeg er medejer af Moslaus. Moslaus er en online fitnessbutik, der sælger kosttilskud, fødevarer og udstyr til træningsentusiaster. Vi har i samarbejde med Antalis fået implementeret linerless på alle vores pakkestationer. Linerless er etiketten, som vi kender den, bare uden bagpapiret. Det vil sige, at vi har formået at frasortere en masse affald på alle vores pakkestationer, og dermed også spare en masse tid i forbindelse med oprydning og udskiftning af etiketter. Vi er gået fra at kunne pakke ca. 800 ordre om dagen, til at ligge lige over 1200 ordre om dagen. Linerless har gjort os mere omstillingsparate, da vi nu er i stand til at tilpasse de enkelte etiketter vores behov, modsat førhen, hvor de var pre-made, og de havde en bestemt længde og bredde. Nu kan vi selv indstille dem, som vi har lyst til. Det er godt for business og godt for miljøet.